Hej Kasper. Hey. Så er turen slut. Vi har lige holdt sidste foredrag. Yes, vi var ude på Køge Handelsskole i dag. Det gik super godt. De var mega friske. Jeg er sikker på, at vi får nogle idéer derfra. Yes. Og så til at slutte turen af, har vi fået lov at sige hej til Martin Thorborg. Hallo. Hej Martin. Og tak fordi, at jeg var med til at støtte lidt op omkring turen, og fedt, at vi lige kunne få lov til at en snak med dig. Selvfølgelig, det er en super fed idé. Fedt. Nu har vi været ude og snakke med rigtig mange af de her handelsskoleelever, primært. Og der er jo mange af dem, der synes, det kunne være super interessant at starte op. Hvis nu man så sidder derude og har en idé til et eller andet, eller man har fået en idé til et eller andet, men nu godt kunne tænke sig at starte op, om det er en webshop eller et eller andet. Hvad vil du, hvis du skulle give sådan en top 3 af gode tommelfingerregler, hvad vil du så sige til dem, hvis de sidder derude og gerne vil i gang? De er måske ikke programmører, måske ikke website analytikere eller noget i den stil, men de vil gerne i gang. Jamen altså, først er at komme i gang. Altså, tag beslutningen, få lavet det CVR-nummer og rykke. Lad være med at gå ud af skolen, eller kvit jobbet, eller hvad fanden det nu er. Behold de der forskellige ting, for det er også det, dit netværk er, og det er helt fint. Og så kom i gang, tag et eller andet, du brænder for. Altså, som jeg plejer at sige, men så skal jeg det ned. Lad være med at tænke for store tanker. Det er fint at have drømmene, men lad være med at sige, hvis jeg ikke kan få det herop fra dag 1, så gider jeg ikke. Start helt i det små. Altså, som jeg plejer at sige, hvis du vil have et hestestuderi, så start med at sælge ridepisk i Kina, ikke? Altså, eller fra Kina for eksempel. Altså prøv at skalere tingene lidt ned, så det bliver håndgribeligt. Lad være med at være bange for at sige, ja, okay, det er nok ikke det, jeg gider om 5 år. Nej, det gælder om at få lavet selskabet. Det gælder om at begynde at sælge nogle ting, og få noget selvtillid, få noget rutine i det, få et netværk, gå ind på Amino under events for eksempel, og find alle de iværksættervenner, gå til nogle stykker, få et netværk, gå ind og hjælp lidt andre iværksættere. Selvom du føler, du ikke har så meget at byde med, så gå ind på Amino og så svar på nogle spørgsmål, og stil nogle spørgsmål selv, og så videre. Så basically handler det om at komme i gang. For når først du kommer i gang, så begynder mulighederne at åbne sig. Så er det, du oplever folk, der kommer til dig og siger, jeg har denne her idé. Kunne du ikke tænke dig at være med på den? Det var faktisk bedre end den, jeg havde gang i. Det kunne måske være interessant. Eller jeg har det produkt, du kan sælge. Eller jeg kan hjælpe dig videre på den og den måde. Altså, så hvis man bare sidder derhjemme og tænker, at det kunne være sjovt, så kommer man ingen vej. Men det, man går ud og får det gjort, for startet noget, uanset hvor uambitiøst og småt og dumt det end lyder, så begynder en ny verden at åbne sig, og så er det der, iværksætteriet virkelig folder sig ud. Så kom i gang. Spændende. Det er også nogle af de ting, vi har været ude og fortælle, så det var fedt at høre. Yes. Så Mads, så er turen slut. Det er den i hvert fald. Det har været en fornøjelse. Og vi har været glade for at komme ud og sige hej til alle sammen. Sitet, eller vores Facebook-side vil selvfølgelig stadig være der, og I kan altid skrive til os. Vi vil super gerne hjælpe jer. Men tak fordi, at I har fulgt med, og vi ses jo nok igen. Hej.